Hvis der ikke levede mennesker i Danmark, ville det meste af landet være dækket af skove. Det landskab, vi har i dag, er meget præget og påvirket af mennesker, at det er blevet et kulturlandskab. Der har boet så mange mennesker, at hele Danmark er blevet uberørt. Normalt kalder vi det for natur, men i virkeligheden er det faktisk kulturlandskab. Når vi tager en tur på stranden, siger vi, at vi skal ud i naturen. Nogle steder kan vi være i tvivl om, at det er kulturlandskaber. Nogle af de kulturlandskaber, der findes, det er Agerlandet. Agerlandet det er et sted, hvor mennesker har lavet landskaber og små byer. Heden det er et åbent område, hvor der vokser små buske og planter. Og så i skoven, der er der en masse træer, buske, planter, og i skoven der lever mange dyr. Grøftekanter, det er lige ved siden af vejen. Her vokser mange slags græsser. Der vokser også planter som vild kørvel, mælkebøtte, vejbred, randungel. De dyr, som lever i grøftekanterne, bruger planterne som føde til deres unger. Levende hegn er et sted, hvor de skiller markerne fra hinanden. Her lever mange dyr og planter, og i levende hegn det er et slags lægebillede. Hvad kendetegner et kulturlandskab? Et af de største kendetegn er, at mennesker har præget områder. Det hedder kulturlandskab. Der er nogle gange marker, der er blevet dyrket af landmænd. Der er steder, hvor mennesker har bygget ting og fældet naturen for at få plads til det. Vi har blandet marker, så vi kan både føde vores familie og andre. Det er vigtigt for os, at vi får det optimale fødevarer, så vi kan forblive sunde og raske. Vi har fældet skove for at få lavet dem om til marker. Fordele. Mennesker får mad, husly, transport til andre steder. Der lever også mange små dyr de små steder mellem kulturlandskaber. Ulemper. Dyr har ikke steder at være mere, og vi har ødelagt naturen.